Hvordan gik din prøve? Den gik rigtig, rigtig godt. Jeg er rigtig glad. Meget tilfreds. Hvad er det især, du synes gik godt i dag? Jamen, jeg synes, at jeg synes, der er en fantastisk god lyd. Og jeg synes, det er en lækker scene og lækkert lys, og man føler sig bare rigtig godt tilpas, og folk har styr på det. Og ja, jeg synes, det gik skide godt. Er der så omvendt nogle ting, du skal have rettet til? Ja, altså jeg skal være lidt bedre til det der med kameraerne, det er jeg ikke vant til. Så jeg skal være lidt bedre til at huske at have noget kontakt med nogle forskellige kameraer og så videre. Så det er sådan meget nyt for mig. Jeg har ikke rigtig lavet sådan noget live tv før, så det er meget spændende. Så det skal jeg helt klart blive lidt bedre til. Hvor meget øger det presset på dig, synes du, at der er en hel del derude, der godt ved, hvem du er? Jamen, jeg ved ikke, jeg ved ikke, om jeg synes, det øger presset på grund af det. Jeg synes måske, presset er for hårdt i forhold til, at jeg stiller op med mit eget, og det er min egen sang osv. Og det gør jo selvfølgelig, at jeg føler mig sådan lidt mere blottet, om så at sige. Nu står jeg så også i noget lidt gennemsigtigt. Det kan man ikke se, men det kan man se i morgen. Men nej, på lørdag, undskyld. men jeg føler mig klart lidt mere sådan udsat, fordi at jeg står med mit helt eget projekt. Så hvis folk de siger sådan, det er fandme dårligt, så er det noget, jeg har lavet sådan personligt, de synes er dårligt. Hvad kan du sige om dit show? Fantastiske korfolk, fantastiske, altså det bliver skide fedt. Altså jeg glæder mig så sindssygt meget. Der er super lys, og der kommer til at være knald på.